Stræk op, bøj. Stræk op, bøj. Hvad? Stræk op, bøj. Er du så dygtig? Er du så dygtig? Ja, du er. Ja, du er. Hurra. Du er så dygtig. Stræk op, bøj. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig. Stræk op, bøj. Ja, kom så. Kom så. Kom så, baby. Kom så. Stræk op, bøj. Hvad? Du er så dygtig. Du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er. Ja. Du er så dygtig. Tjukke, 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 tjukke. Ja. Ja.